Hej TikTok. For 11 måneder siden, den 14. februar sidste år, faldt jeg om med en kæmpe hjerneblødning og var ved at dø af det. Jeg blev lam i venstre side og røg på Rigshospitalet, hvor jeg kom i hænderne på nogle rigtig dygtige kirurger, der reddede mit liv. Lå med dræn i hjernen og sådan noget. Har nu gået til genoptræning lige siden, og er blevet afsluttet i dag til genoptræningen. Det er virkelig en sejr for mig at genvunde så meget mobilitet og fået trænet min hjerne så meget op, som den nu kunne. Efter 4 måneder hos en fysioterapeut havde jeg vundet min førlighed tilbage, så jeg kunne gå uden rollator og stok. Det var min første sejr i det her genoptræningsforløb. Jeg følte mig virkelig som en gammel mand, når jeg rendte rundt med den skide rollator. Det var rart at slippe for den. Har fortsat til i dag hos en ergoterapeut, fordi der var problemer med det kognitive. Så der har vi lavet en masse professionel hjernetræning med hukommelsestest og former og farver og hovedregning, alle mulige forskellige test. Og de har virkelig været gavnlige for mig. Jeg er kommet ret godt med i forhold til, hvor jeg var fra 11 måneder siden, hvor jeg ikke kunne så meget. Så det er en kæmpe sejr at have genvundet så meget. Så til andre derude med hjerneblødninger, blodpropper i hjernen, jeg er et levende bevis på, at det kan hjælpe og genoptræning. Det har været 11 lange måneder og hårde måneder at komme igennem, men jeg er glad for, at jeg har gennemført det og taget imod al den genoptræning, som der er blevet tilbudt mig. Så til jer andre, kæmp for det og vind så meget tilbage, som I kan. Det kan godt svare sig. Good luck.